velkommen til endnu en episode af... Mindplex. Nej, ikke endnu en episode. Jeg lavede noget før, og så var den stoppet med at opdage. Jeg tog også spise. Og så var også mere, at jeg stoppe med at optage. Så siger vi, hej YouTube, vi er tilbage nu. Ja, og så klipper jeg bare det sammen via Movie Maker. Ja. Og det er Treasures. Dead Tag hedder det. Ja. Og du siger ikke, Steve! Butterfly. Nej. Godt. Du har jo kusine på, eller har du? Jo. Fuck. Og vi kan komme ind på, jeg tror godt vi kan komme ind på den igen. Jeg prøvede lige at redde en, der hedder Steves. Hej. Han er ikke, hvor jeg er på vej hen. Jeg får bare finde steder, hvor man ikke, normalt ikke kan komme op. Du er begyndt at filme, ikke? Jo. Okay. Yo, babe! Ha! Jeg skal ud over! Fuck det. Fuck! Det er så på. Hvad var det, du sagde? Boss, look! Så ikke barn. Se. Jeg kan bare se en, der bliver jagtet. Er det mig? Ja. Fisk! Nej! Shit, man. Nu har jeg bare rigtig lyst til at have weekend. Nu er jeg død. Jeg spørger dig om noget. What the Hvad snakker han om? At du hacker det gør du, men jeg tror bare no. Jeg har lige trullet om. Jeg rullede om! Ja, fuck. Fuck! He was wrong with them. Jeg var strengt. Shut up. Okay, du siger ikke, du får nogle af dine hacks lige nu. Nej, det gør jeg ikke. Kun video. Og sprint. Ja, men så vil jeg jo alligevel kunne sprinte normalt, så... Ja. Hvordan kan de så sige, at du hacker? Ja, det. Jeg prøver lige at gå over til dig og se. Kom nu. Jeg tror, det er fordi, vi har skubbet tilbage af min pil. Men det er der ikke nogen hack, der gør. Jeg kan godt se, at du hacker ikke engang. Du har ikke nogen... Jeg går ikke over og dræber dig, jeg går bare over siden af dig. Der er nogen derude med noget. Ja, det kan jeg godt se. Bagved dig, der er 2 efter dig, faktisk 3. 4. Det har jeg set. Fuck. Kom nu, Richard! Ej. Shit, man. Det er til dig. Jeg kan lige, at nogen bliver bare stået der, hvad laver, ikke? Nej! Man, der var læk der. For dig. Jeg troede! Nej! Så dræber han mig engang.
Fuck, han er dårlig. Åh, åh. Så løb dog, mand. Jeg er så mat lige nu. Jeg er en af de 3, der er tilbage, mand. Hvordan døde du egentlig? Jeg dræbte en. Jamen! Nej. Hvordan døde jeg? Mr. Monkey. Ja, Hvordan døde jeg? du kom bare på 3. Ja, en tilbage. You are now chaser. Hacker. How? Ja, nu er det Dragon Escape, og lad være med at bruge fly. Fint. I Dragon Escape? Jeg sagde... Når du døde af vand. Men Jeg ramte ikke engang vandet. Jeg var på vej op på et skib. jeg sagde ikke, du må bruge spider. Jeg går spejder. Det må du gerne. Skønt. Spejder brugte jeg heller ikke før. Folk bruger nogle hack. Jeg synes, jeg klarer mig meget godt. Ja, du bruger jo ikke hack, du har bare sprint på, og det kan man godt se på. Det var ikke simpelt. Oh, no fall. Ja, okay. Og anti-knockback. Ja, det er også hack. Okay. Det er kun 3. Men så har du ikke nogen, der kan træne andre. Bare slå, ikke? Det er ikke en skaber, jeg er nu mere rigtig god til parkour, hvis det... Anti-knockback, det kunne måske være... Nej, det blev den her. Ej, den er så dårlig. Ja. Må jeg gerne bruge fly? Pis. Der er nogen, der er en, der har en enderperle. Heldig. Ja. Og det var heldigt. Nøj. For helvede. Kom nu! Man. Det så jeg godt, det der. Det var også det der bruger spider. Nej! Jeg fløj for langt. Jeg kom på andenpladsen. Det var fordi, jeg fløj. Så GG. Jeg er allerede ude. Jeg er ikke så god til drink. Ja, og nej. Du tager ikke anti-knockback på. Hvad er det? Du må gerne have alle andre på. Du må gerne... Jeg er ikke engang inde! Sådan for dig. Hvor er jeg? Vi venter indtil 2 nu. Vi er snart tilbage.